Er du en af dem, der har stået foran spejlet og tænkt, hvordan får jeg mest muligt ud af de ganske få år, hvor mine børn stadig har brug for mig, og stadig gider lytte? I så fald kunne det her være historien om dig og dine børn. Vores omdrejningspunkt er et lille teater, men det kunne sådan set være hvad som helst. I princippet i hvert fald. Det er en historie om fællesskab, kunst, samvær og, ja, måske rent faktisk om kærlighed. Med en kuppel oven valgt. Og jeg satser på, at den har en lykkelig slutning. Forstår ikke kuppel? Nej. Overhovedet ikke. I hvert fald har jeg haft en undskyldning for at være en masse sammen med mine børn. Så det går herude. Nej, det ser forfærdeligt ud. Hvordan ser det ud? Kan man se stjernerne? Som ikke andet har den del været det hele værd. Vi har i over et år arbejdet intenst på at sætte et gammelt teater i stand og gøre det klar til premieren på en yderst ambitiøs udgave af Aladdin. Hvad har du lavet, Sofia, der? Det er svært at se her på filmen, men tingene går meget langsomt på et modelteater. Og det lærer man at sætte pris på. Satser jeg på. I går, og du pjatter bare rundt og fjoller med de dumme drenge. Det hele begyndte, da min oldefar engang i 40'erne byggede et modelteater til min mor og hendes bror. Efter først at have introduceret dem til en masse andet kultur. Noget til helt utænkeligt i dag, at han læste jo gamle komedier højt for os, og spillede alle rollerne, vaudeviller og sådan noget. Ja. Og det var han rigtig god til, men det var teater, ikke? Og det var han meget fascineret af. Ja, og så kunne han gå ind på både på orglet og klaveret og spille melodierne til. Så vi lærte jo de der sange, der hører med til de vaudeviller og de gamle komedier. Vi synes, det var et kæmpe skæg. Jeg ved, at han også lærte jer et par latinske citater og sådan noget. Også, ja. Ja, det var sådan om morgenen, når vi kom ind til ham, når vi vågnede, så sad jeg i bindeenden, og Adam sad i den anden ende, og så fik vi noget appelsinsaft. Og så citerer alt muligt latinske ting, så vi synes, det var så sjovt at lære udenad. Vi anede ikke, hvad det betød, men jeg kan da stadigvæk huske Pyramus et tis b, juvenum pulcherimus alter quast orient tabuit poelator puelle. Det var så helt Contiguere dumos. Ja. Jeg har jo så lært den videre. Men du ved, hvad det betyder. Ja, det gør jeg. Ja. På et modelteater kan børn få al den dannelse og kreativ træning, man kan forestille sig. Men de voksne er nok nødt til at være lidt med. På den måde minder modelteater lidt om musikinstrumenter. Det kræver en mentor af en art. Mange forældre gennem tiden har troet, at det var nok bare at forære deres børn et fint modelteater med lysanlæg og det hele, og tænkt, at så vil resten gå af sig selv. Men det gør det sjældent. Så stort set lykkedes det ikke. Måske en enkelt forestilling. Der var nogen, der var enklere end andre. Ja, men altså det der med premieren og sådan, det er jo ligegyldigt. Det er jo det er processen, der er det sjove. Jamen, der er vel også nogen, der synes, det er morsomt at lave en teaterforestilling, som man viser frem. Som lykkes, ja. Og den fase synes jeg ikke, vi nåede til, men vi nåede at lave nogle vældig flotte scenografiske og belysning, og det hele var gået igennem. Selvom modelteateret ikke nåede at folde sig helt ud for Adam og Nulle, fik de dog spillet en del teaterforestillinger med deres farfar. Ja. Og det var ham, der instruerede dem og samlede os hver det var en gang om ugen og om eftermiddagen. Og så Gita og Claus og Adam og mig, og så min mor til at spille til. Vi optrådte med vores teater i døråbningen nytårsaften på Østre Allé. Og det gjorde vi år efter år. Og det var simpelthen så sjovt. Jeg har mange spørgsmål til min mor, nok til en film i sig selv. Vi har altid bare sat os sammen og lavet kunst i min familie. Men det er så billedet, der er virkelig færdigt, og det er det deroppe også. Det har også noget med, det er også noget lidt flugt til fred på en eller anden måde. Det er jo det, vi alle sammen rigtig gerne vil. I min familie er vi nok alle sammen flygtet lidt ind i kunstens verden for at finde fred. Det er jo på en måde også det, man gør på et modelteater. Ej, den er flot, den Espalier der, hva'? Ja, hvad? Det må da være en af dine bedste venner, der har bygget den. Ja, det er Sidder den stadig fast? Dygtig dreng. Ja, det gør den. Faktisk er vi nok lidt generte, når det kommer til følelser. Jeg har skrevet den på mit CV. Det er måske derfor, vi endte med at fordybe os i de kreative aktiviteter, hvor man i al stilhed kan føle det hele, uden at lade folk komme for tæt på. Ja, jeg har lagt frem, jeg skal udstille
Men med modelteateret og historien bag det, er vi alle kommet lidt tættere på hinanden. Tak fordi vi må komme på besøg. Der er også en anden historie, der mangler at blive fortalt, og det er historien om Priors Dukketeatre. Det var navnet på en butik i Købmagergade, som i min barndom var et mekka for alle modelteatertosser. Jeg husker jo selv, da jeg som lille kom ind i Priors Dukketeaterhandel, det var jo en eventyrverden. Det var fuldstændig fantastisk at gå ned i det rum og se alle de mange teater i alle mulige forskellige størrelser med store dekorationer, små dekorationer og belysning. Og, jamen, altså, det var en drømmeverden. Altså at komme ind og se alle de der ting, der stod fremme med forskellige dekorationer med lys på. Altså, jeg kunne slet ikke få nok. Altså, slik, gå hjem. Altså at gå derind, det var helt sindssygt. Der var modelteatre fra loft til gulv, der duftede herligt af støv og cigarer, og her kunne man få alt, hvad hjertet begærer. Den butik er væk for længst, men ejeren findes stadig og bor på Møn. Jeg har aldrig mødt hende. Jeg ved bare, hun hedder Hanne Nelander og er 83, og helt sikkert kan fortælle en masse om de gamle teatre. Nu skal du med denne her vej. Okay. Og hvis vi lige kravler op ad trinene, så åbner jeg til Der er Aladdins skatkammeret hule. herinde. Ja, 2/3 af lageret befinder sig her rundt omkring, og så resten nede i gymnastiksalen. Hold da op. Du har en del af de her teatre, er det ikke rigtigt? Jo, jeg har de fleste af dem. Det er nogen, der har stået inde for Folketeatret, da der var museum derinde. Så det der er altså gamle skolereoler, som der har stået... Nej. De er faktisk fra Købmagergade. Og der har vi... Aladdin, det må sige dig noget. Ja, absolut. Det er den lille udgave, Det er det F? imellem det F-størrelsen, ja. Det er skægt, fordi de har bevaret bordet i A-størrelsen, og så har de sat... og kolben er også det samme, og så er det skrumpet resten af det fra siderne. Det er meget skægt lavet. Jeg kan huske i Prior, der kunne man jo få en hel forestilling udskåret, hvis man ville. Ja, men det var bare lidt dyrt. Han skulle lime det op, Ja. og så skulle han sidde og skære det ud. Det var håndarbejde. Det var også sådan noget, at almindelige mennesker ville bruge en hel måned på. Jamen, fangerne ude på Vridsløse Lille, de lavede det jo også og lavede teatrene. Men så Gjorde de det? Ja, så længe det var ordentlige fanger. Da der først blev alle de her narko, de gider ikke, de kan ikke skære alligevel. Så du siger simpelthen, at de ordentlige fanger, dem, der havde begået mord og sådan noget, ja, de og skåret de her... figurerne ud og stykkerne, ja. Fantastisk. Og de var gode, og de elskede det. De synes det var sjovt frem for at sidde og lave tøjklemmer. Ikke? Ja, det er klart, men det er jo stadigvæk en slags slavearbejde. Jo, men så kan man da drømme sig væk i... Ja, det må være meget sjovere end at lave tøjklemmer. Det er rigtigt. Det er et af de her nationalromantiske stykker med Sønderjylland og sådan noget der, ikke? Ja, den tror jeg aldrig, jeg har solgt den eneste dag, men den er da flot, ikke? Jo, er det Sønderjylland vundet, eller hvad? Det er Sønderjylland vundet, ja. Som man jo troede blev et hit, men det gjorde det ikke. Der var ingen, der gad at lave den. Hvor er det ærgerligt. Ja, den er flot. Og jeg vil nødig sidde og skære den ud. Ja, prøv lige at se tovværket der. Ja. Der er blevet lavet modelteater i de fleste europæiske lande. Men alle er tilsyneladende enige om, at Alfred Jacobsens dekorationer er de flotteste. Og det er også kun ham, der kunne få solen til at skinne. Ja, se bare der. Det er Elverhøj. Og det er Alfred Jacobsen er jo den eneste der i verden, der har lavet de der transparenter. Er det rigtigt? Det kender man slet ikke i Østrig og andre lande, der ellers har lavet dukteaterart. Men det er jo egentlig indlysende nok. Ja, når man får ideen. Ja. Der er også en her med lys bag. Hvad hedder det? Fængselsvinkel? Det er fængslet, ja, til fyrtøjet. Ja. Hvor mange forestillinger har du i alt? 25-30 stykker i C. Som er komplette? Ja. Hold da op. Ja, og så har du, og hvor mange er der i alt? Hvis du både tager altså alle størrelserne, så er der vel mere. Der er en 75-80. Okay. For der er mange, der ikke kan fås mere. Snehvide kan du for eksempel slet ikke købe i dag. Okay. Den er færdig. Og Jeppe på bjerget, den er god. Men den kan du heller ikke få mere. Men du vil kunne samle sådan noget af den? Jeg har samlet nogle brugte, men det koster altså lidt mere, end hvis man selv sidder og laver. Det er klart. Det er klart. Ja, for så sparer de også pappet og mange timers arbejde med at sidde og lave det. Ikke? Og nu er dine priser jo relativt lave i forvejen, kan man sige. De er ikke sat op. De er ikke sat op siden? Nej, det er de ikke. Hvornår? Ja, siden jeg overtog det i 85. Der er ikke så meget salg i modelteater længere. Men det er ikke det eneste, Hanne har måttet slås med. Vi har måttet få ånder sendt væk herfra. I har simpelthen måttet eksorcere? Ja,
Og de var her 2 gange og fik sendt ånderne videre. Altså de her. Det var uhyggeligt. Var der sådan spøgelser? Ja, altså der var noget, og så lugtede der af røg. Og så kunne man høre en hund, der gøede, og sådan høre kløerne, der krattede. Det var væmmeligt. Ja, men det er væk, det er helt væk. Nå, der er blevet sat låg på. Og så har vi en husnisse, han sidder derinde og gemmer sig. Han stod her, da vi kom, og han bliver boende, selv når vi flytter. Okay. Altså en figur. Ja. Den mægtige produktion af modelteaterdekorationer, som før i tiden udgjorde hjørnestenen af et hvert barneværelse, råber sig i dag op hos Hanne Nelander. På loftet, i stuen og i gymnastiksalen. Og der har vi så noget mere samling. Og det er gymnastiksalen. Ja. Og den er også helt fyldt op. Der har vi overskudslager. Ja. Og hvad vil det sige, at det er overskud? Det vil sige, at det har jeg alt sammen deroppe. Nå, det er det samme, der er deroppe, men bare... Yderligere hernede. Yderligere, ja. Du har et værre samlergen, Hanne. Ja. Teatermaleren, ja, den er god, den her. Har du den? Det tror jeg nok, jeg har, ja. Jeg kan huske, at det var nogle meget kloge ord om perspektiv og sådan noget der. Ja. Jo, og hvordan man blander farver. Ja, ja. Ja, den kan anbefales til alle. Det er ingen, der gider i dag. Ret mange. Men hvis du skal begynde at lave en skole... Her ligger det hele og samler støv, selvom Hanne jævnligt smider store bunker ud. Tak skal du have. Så tager jeg den med hjem. Ja. Jamen her. Nå. Jeg havde tænkt på at smide dem ud. Du må sørme ikke smide noget ud. Jamen alt, hvad du kan undvære, tager jeg. Ja. Jeg er stoppet før genbrugsstationen. Er det ikke rigtigt, du kører hen og smider ting ud en gang imellem? Det gør jeg et par gange om ugen. Det er jo forfærdeligt. Jamen, vi rydder op. Ved du hvad? Jeg har ikke brug for 200 teksthæfter af en forestilling, der ikke bliver solgt. Jamen, i gamle dage kostede et teksthæfte 50 kroner. Nej, 50 øre. Men det svarer til 50 kroner. Ja, det gør det, det er rigtigt. Men jeg er ved at rydde op, jo, fordi vi muligvis skal flytte. Så fandt jeg, at jeg har 200 i hvert fald af Ringen. Ringen? Ja, en forestilling, der hedder Ringen. Det er H.C. Andersens Elverhøj. Ja, man skal ikke forveksle den med Wagners Ringen. Nej, så heller den har nok været svært for dukketeater. Se, Nødebo og Peder Most. Tekster, de skal ud. Nej, du må ikke smide noget ud. Du kan ikke bruge 50 tekster. Nej, jeg ved det godt. Det kan du ikke. Vis mig mere. Og så tog vi en dag ind til Købmagergade og gik op på anden sal og hilste på Egon. Og det var jo ikke sidste gang, jeg kom derop, for jeg blev bidt af det. Så du blev bidt af modelteateret, men du blev også bidt af ekspedienten, så vidt jeg husker. Ja, i ejeren Egon Petersen. Ja. Vi blev glade for hinanden, og vi flyttede så sammen og boede sammen indtil han døde i 85. Da forretningen lukkede nede i stueetagen, så flyttede de jo museet med op, eller dukteaterforretningen med op i privaten på anden sal. Nå, det var derfor, det var på anden sal, for jeg altid synes, det var sådan lidt sjovt, at man kom op ad trappen for at komme til en butik. Ja, det var også det var sådan en hel hule, man kom ind i, der havde den der vidunderlige lugt af 100 års gammelt støv. Ja, støv, ja. Der var støvet. Ja, men det var med til at give stemningen. Ja. Så kørte du den ind til hvornår? Til udgangen af 1999. Du flyttede 4 gange med hele den samling her? Ja. Hold da op. Ja, det er også og nu skal du måske flytte igen? Ja, det håber jeg, vi vil meget gerne væk, fordi mit barn går på universitetet i København. Du skal have et hus, der er lige så stort som det her? Nej, jeg må finde et lager. Du kan lige så godt brænde det, fordi vi får ikke plads til det. Det brænder godt? Ja, det gør det. Og så varmer det. Ja, et stykke tid. Ja. Vi har katte, og de synes jo også, det er rigtig sjovt at gå ind i. Mine katte går på opdagelse hver eneste dag i teatrene. Gør de det her, vælter figuren? Og en gang så sprang katten herfra og op sådan her. Au. Med kløerne. Nej. Ja. Har du så på scenet? Ja, men der skete ikke så meget, altså men det var et stort chok at se en kat hænge på et uerstatteligt A-proscenium, som jeg lige havde fået udskiftet, fordi jeg købte et af Peter Falster. Ja. Så det er Hans og Grete. Er det den, der ligger her? Så? Det er den, der ligger der. Men så fordelen med de her hæfter, det er jo, at man har tegnet scenerne. Så er det meget nemmere for nybegyndere at finde ud af, hvordan man gør. Det var en ære at besøge aftageren af Prias dukketeatre. Og selvom mit hjerte hoppede af glæde ved synet af alle dekorationerne, er han ikke kær? Var der lidt af den samme tristesse som i Svend Erik Olsens modelteaterbutik, som vi besøgte i andet afsnit. Den er i mellemtiden lukket og findes kun på nettet, ligesom Hannes butik. Men Hanne har stadig masser af liv. Hun mangler bare nogle kunder. Jeg skal gå tidligt i seng,
at være flittig, så får man besøg af Ole Lukøje. På vejen hjem fra Hanne Nelander slår jeg et smut forbi Jonna Kolding Henriksen, der er fuldtids modelteaterudøver. De mest aktive modelteaterfolk bor faktisk i udkants Danmark, og mange af dem arbejder helt for sig selv. Men jeg har sådan ryddet op for nylig. Okay, så sådan ser jeg ud, når der er ryddet op. Jo. Og lige nu kører vi på skumgummi og i den stil der. Så det er jo mange former for dukteater, du laver så, og voksenteater. Den største dukke, jeg har lavet, var ved 7 om at styre. Okay. Ja, og det mindste er vi i gang med i pap. Ja, det er sådan en skøn ting som den her. Jeg bliver da helt rørt. Nej, det er jo Højstrup. Der har vi har lige kigget på den dekoration hos Hanne. Altså, jeg købte den her æske på et loppemarked. Ja. Jamen, den sprang mig i øjnene. Fantastisk. Ja, det er sgu ikke helt tosset. Og så laver jeg sådan nogle små kulisser her. Ja. Men når jeg står og sjasker med sådan noget, så gør jeg det altså ude i et lille hus og bruger hele haven til at sjaske rundt i. Okay. Må jeg vise dig det? Ja, meget gerne. Ja. Det er overvældende at besøge Jonna. Hus og have bugner af liv og kreative projekter. De fleste ikke helt færdige. Her er også rigtig hyggeligt herude. Ja, det er der. Hold da op. Og en del endnu ikke påbegyndt. Og lave bål og lave mad på en gang. Men det her det er som et udekontor. Hvor er hyggeligt. Ja, det virker. Og der er mørkt nok, til man kan sidde med en PC og klister og lime. Men så går jeg ellers ind i denne her kæmpe fabrik her, hvor jeg så prøver at give mig af med at have det godt. Og her har jeg jo så det sidste nye store billede, jeg har malet. Okay. Herude i haven. Du maler på præsending? Ja, for det synes jeg er billigere og bedre. Her når tingene ikke er samle støv, og interesserne spænder vidt. Det er jo fordi, jeg interesserer mig for UFO'er. Okay. Eller det uidentificerede objekt, det er jo sådan det. Og foreløbig så er det her et meget uidentificeret objekt. Men nu bliver den nok, nu er den blevet solgt til et skotøjsfirma. Okay. Som tapet. Men så har vi så et foreningsværksted. Ja. Og der er en ung mand og en gruppe mere med. Okay. Hvor vi så sidder og nørder inde. Okay, og der laver I så også modelteater? I den grad. Okay. Der vil jeg gerne have over at se, hvis du har tid. Ja, selvfølgelig. Kom. Hvad er det, vi har her så? Kom, skal du se. Modelteater. Okay. Ja. Det er herinde, det står. Du skal med ind i en kringlet gammel verden. Det er Fortmesterboligen, som vi har fået lov at lave teater i. Okay. Ja. Det er fortmesteren har boet her. Ja, fordi der ligger et fort lige her. Ja, over bagved. Og det har været Fortmesterboligen. Her skal I se, hvad vi har samlet mig og Jonna, var jeg lige ved at sige. Hold nu op. Det er forestillinger, og der er 140. Der er nemlig flere forestillinger, end det man officielt. Ja, så mange forestillinger findes der slet ikke til modelteater. Det er fordi mine ikke er regnet med endnu. Okay. Det kan da jo komme en dag. Har du selv skrevet historier? Ja. Der har vi teateret, ja. Det er så hjertet. Ja. Her kan der sidde 7 publikum og har den rette udsigt. Og jeg oplever, når folk har siddet her. Så når forestillingen er slut, siger de, gud, hvor er det sådan et lille rum. Altså, folk glemmer det. Ja, og det er Nødebo Præstegård. Ja, det er det. Og prøv at se, man bliver da helt rørt indeni. Og der kom juleaften, må det være, ikke? Jo. Og altså... Og der har du noget mekanik, som kan åbne døren. Præcis. Ikke? Altså tænk engang, at det kan lade sig gøre på papir. Man kan trække heroppe i en... Altså der er heroppe en... Ej, hvor skæg, sådan har der siddet i og lavet det. Når jeg så står med de unge og børnene, og de, som har tid, ikke? Ja. Så bliver jeg helt forskrækket, at man kan gøre sådan noget, uden det er en app. Ja. Det her har også bare været en kulisse til et stykke modelteater. Der havde vi ikke tålmodighed. Så spillede vi igennem vinduerne. Så var den baggrund. Nå, ja. Så lavede vi nogle sæt. Så publikum var udenfor og kiggede ind. Ja. Der var også en UFO med, så jeg. Ja. Det skal der være. Det skal der være. Fremtiden skal byde, at vi skal nyde de gamle, fine dyder. Papir, lim og klister. Det må ikke gå i glemmebogen. Jeg kommer lidt op og slås med nogen, der har den der... Sådan er det at lave modelteater. Ja. Jeg vil gerne beholde, at sådan er det. Det skal vi ikke have ødelagt. Men hvad delernede må også gerne være med til. Jeg tænkte, hvis det her var en akrylplade. Og jeg er i gang med noget med at belyse det, så der kommer flyvende skyer. Og jeg har også en idé om, jeg har 2 monitorer, der skal op og stå bagved. Jeg kan godt tænke mig at sætte hype, teknik og det hele, men papir det hele. Ja. Så det er bedst fra alle verdener. Det er drømmen. Fra Fortmesterboligen, der er spændt til bristepunktet med teaterting, bevæger vi os over i selve fortet, som jeg ikke tænker, Jonna kan have fyldt helt op endnu. Men jeg bliver klogere.
Og så samler man et modelteater på den måde, at man bare tager farverne. Ja, og det ser jo sådan nemt ud, når man er voksen. Men det koster tid, og hårdt må jeg trykke og alt det her, ikke? Men det er så i princippet et modelteater, der passer til et gammeldags proscenium. Ja. Men man kan også lave et nyt, hvis man vil. Og det er det nye, jeg går efter, for det gamle findes. Ja. Og det synes jeg, de skal lære at gå ind til med en slags, undskyld udtrykket, ærefrygt. Ja. Så de må skulle pusle og lege og rode med det, der er moderne. Ja. Og så når de har fået styr på det, så pakker vi gaven op, der hedder fortid. Og prøver med at give. Inde i midten af fortet findes selve teaterrummet, hvor Jonna underviser børn i teater. Hey, her er det rigtige teater, så hva'? Ja. Og her er der også store planer. Min kongstanke er, at det ender med, det drømmer om, at der egentlig bare står et meget lækkert, stort modelteater her. Okay. Hvor alt bliver styret ude fra siderne. Ja. Og det er det, man gør. Og så det er med på, kan man sige, i forestillingen, at man styrer det. Ja. Man må se alt det, der fik skabt papirteatret engang. Ja. Det skal vi steppe op og tage nu i dette århundrede igen. Det, der skabte det var, at alle kunne ikke lige få en billet ind til det nye teater, men vi kunne få det hjem via familiejournalen. Ja. Det er den, jeg godt vil have gang i igen. Mm-hmm. Og hvis jeg kunne få lov at arve, noget, så jeg springer hele den store byggefase over. Yes! Der er masser af gamle teater derude, der savner ejere i hvert fald. Mm. Ja, men jeg har fået noget at tænke over. Tak, Martin. Jeg skal hjem og arbejde videre med min egen teater, mine egne børn og min egen kulturformidling. Så kan vi også stå med børneudveksling en skøn dag. Det håber jeg. Og der er et mini-teater der. Ja, der er en helt mini. Det er godt nok meget, meget lille. Så man trækker bare her? Ja, man trækker bare på ned. Hvad har jeg lært i dag? Kan du lige skubbe derovre? Sådan der, det er fint, ja, det er fint. I hvert fald er verden vil se radikalt anderledes ud om få år, når de sidste aktive modelteaterfolk går på pension. Nå, der var bedstemor. Der findes ingen ungdomsgrupper, der kan tage over. Hvad søren, og hvordan har du lavet det? Og de gamle tekster er ikke opdateret til nutidssprog. Ach doch, hvor ärgerligt. Det er den klassiske dannelse solnedgang. Men hvilken aftenrøde. Til min gemal. Nej, tak herre borgmester. Hele denne rejse bagud i tid startede, da jeg begyndte at udspørge min mor om hendes tid med modelteateret. Som jo egentlig var ret kort. De bliver flotte, de der. Og hendes baggrund i det hele taget. Min mor er et meget talende menneske, men hun taler sjældent om sig selv. Der må være mere, end du kan spise selv her. Ja. Så ja, der er stadig en masse at lære. Det skal du. Og det bliver der forhåbentlig ved med at være. I afsnit 8 skal vi igen arbejde lidt med figurerne til Aladdin. Stykkets egentlige hovedperson, den vidunderlige lampe, er nemlig slet ikke med på de oprindelige billedark. Det skal vi forsøge at råde lidt bod på, og det vil også være fint, hvis vi kunne få lidt mere spræl i forestillingen generelt. Alt det kigger vi på i næste afsnit. Himmel, alle, store Muhammed.